Drømmen om robotter, maskiner, der kan bevæge sig og handle selvstændigt, er århundreder gammel. Tidlige forsøg var primitive. Mekaniske automater drevet af tandhjul og urværk kunne udføre simple, forudprogrammerede bevægelser. Tænk på komplicerede ure med bevægelige figurer, mere et skue end en funktionel robot. Det 20. århundrede så fødslen af moderne robotteknologi. Celleordet robot, fra det tjekkiske ord robota, der betyder tvangsarbejde, blev opfundet i 1920. Industrielle robotter dukkede op i stand til at udføre gentagne opgaver i kontrollerede miljøer som fabrikker. Disse tidlige robotter, men banebrydende, var stort set stationære eller begrænset til spor, deres bevægelser begrænsede og forudprogrammerede. Søgen efter robotter med mere sofistikerede, tilpasningsdygtige bevægelser fortsatte. Forskere og ingeniører lod sig inspirere af naturen og studerede den måde, dyr bevæger sig med smidighed og præcision. Ben, hjul og endda vinger blev udforskningsområder for robotbevægelse. Efterhånden som computerkraften steg og sensorer blev mere sofistikerede, begyndte robotter at navigere i mere komplekse miljøer. De kunne registrere forhindringer, justere deres stier og endda holde balancen, hvilket markerede betydelige fremskridt inden for robotbevægelse. De seneste år har vi set bemærkelsesværdige fremskridt inden for robotbevægelse, drevet af gennembrud inden for områder som kunstig intelligens, sensorteknologi og materialevidenskab. Robotter bliver mere og mere dygtige til at navigere i den virkelige verden, en betydelig afvigelse fra deres begrænsede industrielle fortid. Et centralt område for fremskridt er benbevægelse. Robotter går, løber og hopper endda med imponerende smidighed, der efterligner menneskers og dyrs bevægelser. Avancerede algoritmer tillader disse robotter at holde balancen i ujævnt terræn, krydse forhindringer og endda komme sig efter uventede forstyrrelser, hvilket skubber grænserne for, hvad der engang blev anset for umuligt. En anden bemærkelsesværdig udvikling er inden for blød robotteknologi. Inspireret af levende organismers fleksibilitet og tilpasningsevne, skaber forskere robotter af bløde, bøjelige materialer. Disse bløde robotter kan klemme sig gennem trange rum, manipulere sarte genstande og endda interagere sikkert med mennesker, hvilket åbner op for nye muligheder inden for områder som sundhedspleje og udforskning. Fremskridt inden for sensorteknologi, især inden for computersyn og berøringssansning, revolutionerer også robotbevægelse. Robotter kan nu opfatte deres omgivelser med større nøjagtighed og detaljer, hvilket giver dem mulighed for at kortlægge deres miljøer, identificere objekter og navigere i komplekse scenarier med stigende autonomi. Fremtiden for robotbevægelse er fyldt med spændende muligheder. Efterhånden som teknologien fortsætter med at udvikle sig i et hidtil uset tempo, kan vi forvente at se endnu mere dygtige og sofistikerede robotter dukke op i de kommende år. Et lovende forskningsområde er sværmrobotteknologi, hvor flere robotter arbejder sammen på en koordineret måde, ligesom myrer i en koloni. Disse sværme af robotter kan bruges til opgaver som eftersøgning og redning, miljøovervågning eller endda storstilet byggeri, hvilket demonstrerer kraften i kollektiv intelligens og koordineret bevægelse. Et andet udforskningsområde er bioinspireret robotteknologi, hvor forskere henter inspiration fra naturen for at skabe robotter med endnu større smidighed, effektivitet og robusthed. Forestil dig robotter, der kan flyve som fugle, svømme som fisk eller klatre som insekter, hvilket åbner op for nye grænser inden for udforskning, overvågning og katastrofeberedskab. Udviklingen af nye materialer, såsom kunstige muskler og selvhelende polymerer, vil yderligere forbedre robotbevægelse, hvilket gør det muligt for robotter at interagere med deres miljø på mere dynamiske og alsidige måder. Disse fremskridt vil sløre linjen mellem maskiner og levende organismer og bane vejen for robotter, der i stigende grad integreres i vores verden. Mens fremtiden for robotbevægelse rummer et enormt potentiale, ser vi allerede imponerende eksempler på avanceret robotteknologi på forskellige områder i dag. Disse virkelige anvendelser giver et glimt af den transformative indvirkning, robotter har på vores liv. I produktionen ændrer samarbejdsrobotter, eller cobots, den måde mennesker og robotter arbejder sammen på. Disse robotter er designet til at fungere sikkert sammen med menneskelige arbejdere, og hjælper med opgaver, der kræver præcision, styrke eller gentagne bevægelser.
Cobots er udstyret med avancerede sensorer og sikkerhedsfunktioner, der giver det mulighed for at tilpasse sig deres omgivelser og undgå kollisioner, hvilket gør arbejdspladser sikrere og mere effektive. Inden for sundhedsvæsenet transformerer kirurgiske robotter operationsstuer, hvilket gør det muligt for kirurger at udføre komplekse procedurer med større præcision, fleksibilitet og kontrol. Disse robotter oversætter kirurgens håndbevægelser til mindre, mere præcise bevægelser, hvilket minimerer invasivitet og forbedrer patientresultaterne. Udover fabrikker og hospitaler bevæger robotter sig ind i vores hjem og byer. Autonome leveringsrobotter begynder at navigere på fortov og gader og levere dagligvarer, pakker og endda takeaway-mad. Disse robotter bruger en kombination af sensorer, GPS og AI til at navigere i komplekse bymæssige miljøer og giver et glimt af en fremtid, hvor robotter problemfrit integreres i vores daglige rutiner. Afsnit 5. En transformerende kraft. Samfundsmæssige indvirkninger af øget robotmobilitet. Robotternes stigende mobilitet vil have en dybtgående indvirkning på samfundet, transformere industrier, omforme arbejdsstyrken og rejse vigtige etiske og sociale spørgsmål. En betydelig indvirkning vil blive mærket på arbejdsmarkedet. Efterhånden som robotter bliver mere i stand til at udføre opgaver, der engang blev anset for at være eksklusive for mennesker, vil visse jobsektorer uundgåeligt blive forstyrret. Imidlertid vil dette teknologiske skift også skabe nye muligheder, hvilket fører til fremkomsten af job inden for områder som robotdesign, ingeniørarbejde, vedligeholdelse og programmering. Stigningen i robotmobilitet rejser også etiske overvejelser. Efterhånden som robotter bliver mere autonome og integreret i vores liv, skal spørgsmål om ansvar, erstatningspligt og endda robotrettigheder behandles. Det vil være afgørende at etablere klare etiske retningslinjer og regler for at sikre, at robotter udvikles og implementeres ansvarligt med menneskers velbefindende i forgrunden. Desuden vil den stigende tilstedeværelse af robotter i det offentlige rum kræve, at vi tilpasser vores infrastruktur og sociale normer. Vi kan se dedikerede baner til leveringsrobotter, trafiksignaler designet til autonome køretøjer og endda sociale etiketteretningslinjer for interaktion med robotter i offentlige omgivelser. Trods udfordringerne rummer fremtiden for robotbevægelse et enormt løfte om at forbedre vores dagligdag på utallige måder. Forestil dig en verden, hvor robotter hjælper os med huslige pligter, giver en hjælpende hånd med rengøring, madlavning og endda pleje af ældre eller handicappede. Robotter kan forbedre vores mobilitet og give personlige transportløsninger til mennesker med handicap eller dem, der ikke kan køre. Inden for sundhedsvæsenet kan robotter revolutionere patientpleje, give selskab, overvåge vitale tegn og endda hjælpe med fysioterapi. De kan også automatisere opgaver på hospitaler, hvilket frigør sundhedspersonale til at fokusere på patientinteraktion og komplekse medicinske procedurer. Udover vores hjem kan robotter transformere vores byer og gøre dem mere effektive, bæredygtige og beboelige. Autonome køretøjer kan reducere trafikbelastning og forbedre luftkvaliteten, mens intelligent infrastruktur, der administreres af robotter, kan optimere energiforbrug og affaldshåndtering. Mens de potentielle fordele ved øget robotmobilitet er enorme, er der også betydelige udfordringer, der skal løses for fuldt ud at realisere denne transformative teknologis potentiale. En stor udfordring er at sikre robotsikkerhed. Efterhånden som robotter interagerer tættere med mennesker i dynamiske miljøer, er det afgørende at garantere, at de kan fungere sikkert og pålideligt, uden at udgøre en risiko for mennesker eller ejendom. Dette kræver robuste sikkerhedsprotokoller, fail-safe-mekanismer og løbende forskning for at forbedre robotopfattelse, beslutningstagning og kontrol. En anden udfordring er udviklingen af robotter, der kan fungere effektivt i ustrukturerede og uforudsigelige miljøer. Mens robotter udmærker sig i kontrollerede omgivelser som fabrikker, kæmper de ofte med at navigere i den virkelige verdens kompleksitet, der er fyldt med uventede forhindringer, skiftende forhold og sociale interaktioner. At adressere disse udfordringer vil kræve fortsatte fremskridt inden for kunstig intelligens, sensorteknologi og materialevidenskab. Derudover vil det være vigtigt at fremme samarbejde mellem forskere, politikere og industriledere for at etablere etiske retningslinjer,
sikkerhedsstandarder og juridiske rammer for udvikling og implementering af robotter i vores samfund. Fremtiden for robotbevægelse handler ikke om at erstatte mennesker, men snarere om at forstærke vores evner og skabe en verden, hvor mennesker og robotter arbejder sammen synergistisk. I stedet for at se robotter som en trussel, bør vi omfavne dem som partnere, udnytte deres styrker inden for områder som præcision, styrke og gentagne opgaver, mens vi fokuserer på vores unikke menneskelige evner som kreativitet, empati og kompleks problemløsning. Dette samarbejde vil kræve et skift i tankegang, hvor vi omfavner livslang læring og tilpasningsevne, efterhånden som arbejdets natur udvikler sig. Uddannelsessystemer bliver nødt til at tilpasse sig og udbyde fremtidige generationer med de færdigheder, der er nødvendige for at trives i en verden, der i stigende grad er formet af robotteknologi og kunstig intelligens. Ved at omfavne denne samarbejdsfremtid kan vi udnytte kraften i robotbevægelse til at skabe en mere effektiv, bæredygtig og retfærdig verden for alle. Rejsen med robotbevægelse har været præget af bemærkelsesværdige fremskridt, fra fortidens rudimentære automater til nutidens sofistikerede, smidige robotter. Efterhånden som teknologien fortsætter med at udvikle sig i et hidtil uset tempo, er fremtiden for robotbevægelse fyldt med spændende muligheder og dybtgående implikationer for samfundet. Ved at adressere udfordringerne og omfavne de muligheder, der præsenteres af denne transformative teknologi, kan vi forme en fremtid, hvor robotter forbedrer vores liv, forstærker vores evner og hjælper os med at skabe en mere velstående og retfærdig verden for alle. Når vi begiver os ind i dette ukendte territorium, er én ting sikker: rejsen med robotbevægelse er lige begyndt.